Jeg er på vej til træning, men jeg får simpelthen lige lyst til at komme med en kæmpe stor anbefaling direkte fra hjertet. Jeg har jo trænet på Frejas bootcamp-forløb for kvinder i de her hold, hvor man kun er 8 deltagere og mødes 2 gange om ugen. Og jeg er nødt til at sige, at det er den mest motiverende træningsform, jeg nogensinde har været til. Det var mega svært at motivere mig selv, inden jeg startede på de her hold, men da jeg først startede, så var det bare easy peasy at komme afsted. Det er små forpligtende fællesskaber, og så er det bare med en energi, der fylder rummet, som jeg ikke har prøvet det før. Freja, hun kan noget helt særligt, hun er sindssygt dygtig, og så er hun bare mega god til at skabe de her fællesskaber, hvor der er plads til alle. Når man træner ind hos hende, så er der ikke spejle på væggen, der er ikke en forventning om, at du skal kunne løfte det ene eller det andet, at du har prøvet det ene eller det andet før. Du kommer præcis som du er, og når du går hjem derfra, så står du stærkere i dig selv. Nu træner jeg på hendes fortsætterhold, for jeg kunne ikke undvære det, da bootcampen var færdig, så der er altså også mulighed for at træne bagefter. Det unikke ved de her hold, som jeg ikke har kunne finde andre steder i Aalborg, det er, at du både får individuel vejledning til din træning, samtidig med, at du er på de her forpligtende fællesskabshold, som gør, at man bliver motiveret for at komme. Vi hæpper på hinanden, der er smil og grin, og bare en mega god følelse, når man kommer ind i de her rum. Så det er bare en kæmpe stor anbefaling fra hjertet til, hvis du kunne tænke dig at komme i gang med at træne, og du synes, det er svært at motivere dig selv, så er bootcamp-forløbene for kvinder vejen frem. Kæmpe anbefaling fra hjertet. Kan I have en god dag, nu vil jeg smutte afsted.